fik jeg sgu lyst til at prøve McDonald's nye McCrispy, som er med kylling. Og jeg er ikke så skide meget for McDonald's med deres almindelige burger. Jeg synes, deres kød er tørt af pommes. Der kan jeg sgu bedre lide Burger King, Burger Co. Men vi giver lige Café Den Gyldne Måge en test med den nye McCrispy. Og prøv lige at se her. Det er det, jeg mener med, at når man køber en burger, så må den godt være pakket ind som en burger, altså i papir. Jeg siger, man bliver godt snasket på fingrene, og det er jeg sgu ikke så meget for. Er det for at spare penge? Boksen her koster jo sikkert mere end et stykke papir gør. Nå, jeg tester lige en gang, så må vi se. Prøv at se her. Ser jeg sgu meget godt ud. Minder lidt om den der homestyle, som jeg faktisk er ret vild med. Kyllingen er det eneste, jeg gider at spise derfra efter. Den er sgu forbavsende god. Der er selvfølgelig kylling, der er paneret, sådan noget crispy, et eller andet, med lidt krydderier i. Det smager ikke af det store, men når man panerer en kylling, så skal den bare knas. Og hvad er der så i? Der er noget mayo og noget salat. Det er stort set det, der er. Og hvad er der i bunden? Der er også noget krydder, mayo og en eller anden. Alt i alt ikke helt åndssvagt. Og bollen er sådan lidt brioche-bolle-agtig. Lækker blød og lidt sød i det. Det kan jeg godt lide. Og det er sgu indtaget okay, det her. Det er ikke den vilde madoplevelse, men når det er kylling, og det er crispy, og det er fra McDonald's, så gider jeg godt spise det. Det andet gider jeg sgu ikke rigtig. Altså, hvis der var et eller andet, jeg godt ville tilføje denne her crispy chicken, så havde det ikke taget skade af, at der måske lige havde været en lille tomatskive, og måske et par rå løgringe. Det havde piftet den op til det helt store. Brothers and sisters, det var alt for mig. Vi ses en anden gang. Hej.